valgt elektrikuddannelsen, fordi at den kobler en masse teori og praksis sammen. Det er lige fra alt til når man laver hus, til når man er ude og laver styringer. Så er der en del teori og praksis, der kobler sammen. Og det er ikke ren programmering, og det er ikke kun at trække kabler. Så det er en god blanding af det hele. De fag, man har på elektrikuddannelsen nu, det er til at starte med, der er sådan meget basis med dimensioneringer og egentlig det der sådan helt, hvordan gør man de her startting, man skal kunne som lærling til at starte med. Og efterfølgende skal man bygge på, for eksempel her i baggrunden har vi en masse om PLC'er og HMI'er i forhold til programmering og fejlfinding og opsætning af det. Og men det er alt efter, hvilke moduler man vælger. Og der kan du vælge alt lige fra hvidevarer og elevator til offshore maritim, eller som her en masse PLC-programmeringer og HMI. Modulvalget kommer ofte efter samtale mellem en selv og så ens mester, hvor man så er en dialog om, hvad man egentlig gerne vil have ud af sin uddannelse, og hvad de har brug for i firmaet. Og så bliver det tilrettelagt efter det. Miljøet her på skolen, det er egentlig meget, meget åbent, især på de her automatikmoduler. Der er det meget lidt teori, man egentlig har i klassen, men egentlig meget, hvor man sidder i praksis herude på beboerne og sidder egentlig arbejder og prøver sig frem med tingene. Hver dag i ugen er faktisk egentlig meget typisk, fordi man starter ind med at have lige en halv time, halvanden time max, hvor vi sidder inde i klassen og har lidt teori om, hvad vi eventuelt lige skal arbejde med her i løbet af formiddagen. Og så til middag kan det være, at vi tager ind igen, og så har en time, måske halvanden igen, hvor vi så bagefter bare bliver sluppet løs til at arbejde videre med det, vi var i gang med, og så implementere de ting, vi har haft teori om i løbet af dagen. En elektriker nu om dagen, det er jo ikke bare en, der render ud til her for Jensen og sætter lampe op over køkkenbordet. Men vi er jo ude på både i de private hjem og på store byggepladser, hvor der også bliver mere og mere automatik koblet ind over bare sådan en almindelig byggeplads. Det er både lysstyring og ventilation. Og så i industrien, der er der jo en del i forhold til fabrikker og styringer til nye maskiner, eller til gamle maskiner, hvor de skal opdateres. Det allerfedeste ved elektrikuddannelsen, det er, at du får lov til at sidde hands-on med dine ting, og ikke bare får lov til at sidde, jamen, den gør det, okay, så kan vi skrive den ned, men du får lov til at sidde og arbejde med det, og sidde i de problemer, hvor du næsten er ved at hive ud håret af dig selv, fordi det ikke virker. Det værste ved elektrikerfaget, det er, hvis du bliver sendt ud og grave master en varm sommer eller en våd regnværsdag.